Jeg vil gerne vise, hvordan man laver en strikkeprøve, når man strikker rundt. Fordelen ved at strikke sin strikkeprøve rundt er, at der godt kan være forskel på, hvilken strikkefasthed man rammer, når man strikker frem og tilbage, og når man strikker rundt. Og hvis du har et arbejde, hvor det kræver, at du skal strikke rundt, så kan det være en god idé at lave sin strikkeprøve rundt, så man er helt sikker på, at man får den rigtige strikkefasthed. Jeg starter bare med at slå masker op, og jeg slår altid nogle ekstra masker op i hver side, sådan så at det stykke på strikkeprøven, jeg skal måle, ikke bliver påvirket af de kantmasker eller endemasker, der nu skulle være ude i siderne. Så jeg starter simpelthen bare med at slå masker op. Jeg kommer ikke til at gå i dybden i den her video med, hvordan man slår masker op, så det har vi en anden dybdegående video, der viser. Men det vigtigste er altså at huske, at der skal være ekstra masker i hver side. Jeg starter med bare at strikke en helt almindelig retpind. Så jeg strikker altså bare retmasker hele vejen igennem. Nu er jeg så nået ned til min sidste retmaske. Strikker jeg bare ret, sådan her. Og nu er det så, at jeg skal begynde at strikke rundt. Så det vil sige, at jeg fører mit garn ned i den anden ende af pinden. Sådan her. Så det igen er klar til at blive strikket her fra den første retmaske. Og det jeg så skal gøre er at lægge garnet løst hen i den anden ende. Og det er meget vigtigt, det er løst, fordi ellers kommer man ikke til at kunne lave strikkeprøven ordentligt. Og så starter jeg altså bare igen. Så jeg lægger en god chat til side, og så strikker jeg altså igen bare en retmaske. Og sådan fortsætter jeg altså alle pindene, så jeg hele tiden skubber mit garn ned i den anden ende og starter forfra præcis på samme måde. Og det gør jeg indtil at det måler det, det skal, plus et par ekstra centimeter, så jeg ved, at jeg har rigeligt at måle af. Nu er jeg nået til at skulle lukke masker af. Jeg har strikket min strikkeprøve. Så kan man se, at jeg har alle de her tråde hængende omme bagpå, som der kommer, når man strikker rundt. Og jeg fører den ned til den anden ende af pinden, og så lukker jeg maskerne helt almindeligt af. Jeg kommer ikke til at gå i dybden i den her video med, hvordan jeg lukker masker af. Det har vi en anden uddybende video til. Men jeg strikker altså bare helt almindeligt, så jeg hele tiden har 2 masker henne på højre pind, og så løfter jeg den bagerste maske over den forreste maske. Og det gør jeg hele vejen hen, indtil alle maskerne er lukket. Nu er jeg nået hen til min sidste maske, så der slår jeg garnet om pinden og trækker den bagerste maske over tråden. Sådan her. Og så bryder jeg altså mit garn. Og nu skal jeg så vaske min strikkeprøve, inden jeg kan måle den. Nu har jeg vasket min strikkeprøve, og nu skal jeg altså til at måle den. Og på grund af alle de her tråde, kan den godt være lidt bulet bagpå, så jeg forsøger ligesom lige at sådan glatte den lidt ud på den overflade, den ligger på, sådan så at trådene fylder så lidt som muligt. Og så skal jeg måle 10 cm i bredden og 10 cm i højden. Så det vil sige, at jeg tager mit målebånd, og så lægger jeg det midt på min strikkeprøve. Det er altså vigtigt, at de ikke går ud og rammer ydermaskerne, fordi de er altid lidt mere bumpet i det. Og så skal jeg tælle. Og sådan som jeg tæller, det er, at jeg skal tage udgangspunkt i V'erne. Så
1V, 2V, 3V, 4V, 5V. Og sådan fortsætter jeg hele vejen hen, indtil jeg rammer de 10 cm. Det er altså vigtigt, at mit målebånd skal starte der, hvor et V starter. Så når der ligger et V her for eksempel, så kan jeg tage den hen, så de løber langs med hinanden. Og det samme gælder, når man skal hen mod slutningen, at den skal altså slutte der, hvor et V også slutter. Og det samme gør jeg med højden. Der tæller jeg også V'erne, der tæller jeg dem bare nedad i stedet for henad. Så det vil sige 1V, 2V, 3V, 4V, 5V. Og sådan fortsætter jeg hele vejen ned, indtil jeg rammer de 10. Og der er det altså også vigtigt, at man starter, hvor et V starter, og man slutter, hvor et V slutter. Og på den måde måler jeg min strikkeprøve. Og så kan jeg altså justere op og ned i pindestørrelse, hvis det er, at jeg ikke får det antal masker, jeg skal have. Hvis jeg har for mange masker, så skal jeg prøve at gå en pind op, og hvis jeg har for lidt masker, så skal jeg prøve at gå en pind ned. Og det er altså sådan, man laver en strikkeprøve i glatstrik rundt.